Hej og velkommen til den nye part af Mario Kart Wii. Vi starter med Bloomkoppen, Blomsterkoppen. Her er den fed. Her er to fede i den her video tracks. Og jeg synes bare det er okay fede at køre på, og jeg fældede superstarten. Det er også en af mine mains, men jeg spiller egentlig ikke så ofte, so I gotta something. Fanden, jeg optog skulle også lige noget engelsk og endda tysk, så overhovedet bare disse. Fuck, men jeg skal ikke til at snakke så meget engelsk. Sådan der. Ja, så håber vi jo bare det her, det bliver en okay fed kop. Ja. Som set, hun er også mega god, når bare de så det som Funky Kart. Men det gør jo ikke intet på den. Den er ellers okay god. Men Daisy er jo også lidt hurtigere end Daisy er jo hurtigere end Peach, så Peach bliver ikke brugt så ofte. Lol, hvad fælde er den så meget. Nå, det gør intet. Som sagt, jeg kører den her kop, og jeg spiller det her for sjov. Bare for at give jer nogle videoer, som I kan se i jeres fritid. Jeg skal lige lave sådan en infovideo om hvornår Let's Plays de kommer. Så så viser jeg bare et billede som med lidt musik i, og så har vi det. Ja. Den her kap, den gik ikke så godt med denne her. Det håber jeg da bare det går bedre. Kappen Mao. Ja, vi starter det her, den her nu med en første plads igen. Så lord, hvordan fanden ramte mig, mand? Fuck mig, lord. Der er ingen, der kommer så det forbi. Nej, ser jeg kan. Nej, for det tog jeg hende nu. Jeg skulle fandme gerne have til Funky først. Men jeg er bare bedst med Funky på mit yndlings. Klart helt over denne her, det var sgu lidt klart. Ej, men jeg gør ansigt. Jeg kører denne her nu, så jeg vil se hvordan det går mig. Ja. Klart. Lidt for klart. Når jeg bliver ramt af en, kommer der også et blitz og et pis igen. Det er fucking ikke så sjovt. Og det er det eneste jeg hader. Så må være andre bedre. Jeg ramte igen. Nej, men jeg rammer mig. Fuck noget lort. Men skyld, jeg bander så meget lige nu. Men jeg skal have. Nå, okay, godt. Ja, så vil jeg se, om jeg klarer mig lige så godt lige nu. Ja. Sådan, den fik jeg det, mens der ramte den lorte unge. Ja, men det er klart, at jeg bliver ramt af alt lige nu. Se, 1 minut bare for denne her. Det er fordi det kom så meget. Ja.
Men jeg giver gas her. Nummer 2. Sådan der. Okay. Ej, det bliver dejligt, når jeg er færdig med den her kap. Sådan der, vi fik den første 256, det var mega dårligt, men ja, men vi var ligesom lidt tæt på hinanden, så nu kommer den bedste track i hele det her spil. Det kan jeg bare sige, det er bare det fedeste. Jeg elsker den her. Det er ikke noget, der er bedre end den her. Ja, jeg optager det hele her på dansk som sædvanligt. Jeg skal bare finde nogle spil, jeg kan optage endnu. Ja, til tysk og engelsk. Og man vinder altid denne her, hvis man tager denne her runde. Man sparer så mega meget tid. Og hvis du tager den her store her, den kan jeg bare ikke med denne her, det kan jeg bare ikke med Peach lige nu. Grund af hun er ikke, jeg synes ikke, den er så nemt at gøre det med. Funky er meget nemmere. Som så. Og den der. Ja, okay, jeg går i tid lige nu. Ja. Jeg er bare hæft, jeg er heldig nu. Jeg først laver en stand, så jeg kommer over powerblokken. Det er bare best moments. De bedste moments i hele Mario Kart spil her. Ej, men man kan godt nok ikke sige det var heller, det var bare skills. Sådan der. Nu fik Elements det. Gjort det her. Lol, man, hvad fanden er det for noget lort? Nå. Og det kan ikke mene, at jeg ikke har ramt en eneste endnu. Sådan der. Hvad var det nu? Nå. Så, ja, men som sagt, 236 eller 37. Men jeg fik klart den her kop mega godt. Man kan ikke sige, det var dårligt af mig. Så next kop. Undskyld for den lille kat i kameraet, jeg gik ud, så jeg skulle lige lave pause og komme ind på det igen. Vi tager den sidste bane i det her. Nå, det var sgu da bane. I denne her nu. I denne her kap var jeg mine, så ej, men den er okay fed. Jeg kan ikke sige, den er kedelig. Der er mange kaps, der er sjove, men det er godt nok en af de sjoveste, på grund af den her viser man, hvordan man bedst ikke skal falde ned. Ja, og det ser ud til, at jeg kan ligesom work recorden, som mere eller mindre, på grund af, han laver den der glitch bug i den her, så
Sådan der. Jeg ser altså min rekord på denne på DK Chicane. Så ja. Men hvis I skal bare skrive i kommentarerne, hvad for en jeg skal køre med på denne her. Jeg tager godt imod. Det skal bare ikke være sådan noget lort. Men ja. Så fik jeg lige. Ja, man, fedt nok. Jeg er mega meget foran. Ja. Jeg tror faktisk godt, jeg kan indhente Wario. Sådan der. Nå, det var sgu da ham, der brugte den her. Ja, men den her kop, den gik ikke så godt, synes jeg. Den første Marios pistol, det gik i hvert fald ikke særlig godt. Der var det ikke. Der blev ramt af alt. Der kørte jeg i alt. Det var som sagt ikke så heldig. Men det her, det var blomsterkoppen. Tak, I ville se det her. Nu ser vi det sidste af den her endnu. Og hvad for en rang jeg på. Rang, det er okay godt. Men vi ses så ved den næste video. Moin!